Ja. Goddag. Ja, Dr. Livingstone. Dr. Livingstone. Glædelig jul. Godt nytår. Har du ikke lyst til at lave TV-chef? Nej. Jeg styrer min Hvorfor? Butikker, fordi jeg har mine butikker. Men du ligner en sangerina. Jeg har gode medarbejdere. Du ligner en sangerina, jeg mener det. Og hvem? Du ligner, hvad hedder hun der? Maria Carey. Maria Carey. Stina, hvorfor holdt du dig op med at spille? Fordi de interesserede mig ikke mere. Du var der jo ikke. Nej, men jeg spiller med Frans Spørgsmål. Jamen, det gør jeg også. Hold op med at filme. Har du lyst til at lave TV? Har du lyst til at lave TV? Nej, ikke helt. Har du lyst til at lave TV? Nej. Har du lyst til at lave TV? Nej, ikke rigtigt. Hvorfor? Hvorfor hvad? Hvor ser vi det? Hvorfor ikke? Hvad for en kanal? Det kommer meget ind på, hvad for en kanal. Det er CNN. Er det CNN? Så, so, I must speak English then. Ja, okay. Ja, men Stina er din veninde. Stina er vores veninde. Ja, okay. Hvor har du kendt Stina, og hvorfra? Jeg er hendes chef. Hvorfor? Undskyld, ja. Jeg mener, ja, men jeg siger, hvorfor laver ikke TV? Hvorfor vi ikke laver fjernsyn? Fordi vi fremkalder pornobilleder sådan for. Det er lige dig, Andreas. Vil du hvad? Det er julestemning, og det er jul, og det er cool. Jeg har lige skrevet en... Det er jul, er det cool? Ja, jeg har lige skrevet en sang, og sangen hedder... Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Okay. Anna Støj, risen rull, okay. Risen grød. En gang til. Risen grød. Okay, kan vi gå det sammen? Okay. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Anna Støj, flæskesteg, risen rull, okay. Rødkål, ja. Hvordan kan man sige det? Risen krød. Ah, okay, en gang til. Okay, alle sammen. Okay. Jingle bell, jingle all the way. And a star, flæskesteg, risen krød, okay. Er det ikke det? Du filmer ikke, vi går det en gang til. Jingle bell, jingle all the way. And a star, flæskesteg, risen krød, okay. Stina, det var flot. Tusind tak. Glædelig jul, alle sammen. Yes, glædelig jul. Ha' det godt. Yes, godt nytår. Hej.